Vi har om vikingetidens begyndelse. Vi vil gerne fortælle om, hvem vikingerne var, og hvor de kom fra. Hvorfor vikingerne de valgte at drage ud, og hvor de drog hen. Så vil vi gerne fortælle om vikingernes første beskrevede angreb. Og så vil vi gerne fortælle om et brev fra en mand, der hed Alcuin, som skrev til en munk. Og så om samtidens Europa, hvad de mente om vikingerne. Vikingerne var almindelige mennesker fra Norge, Danmark og Sverige. Der var ikke rigtig noget, der hed vikingerne dengang. Vikingerne betød nemlig, at man drog ud og plyndrede eller handlede. Navnet vikinger, det er noget, Nordens mænd er blevet givet af dem, der har beskrevet dem. Størstedelen af befolkningen var bare almindelige bønder, håndværkere eller handlere. Man ved ikke rigtigt, hvorfor vikingerne drog ud. Nogle af grundene kunne være, fordi at de manglede ressourcer. Der var hungersnød i landet, eller i landene, så man blev simpelthen tvunget, eller folk de søgte rigdom. Men man kan ikke rigtig sige hvorfor præcis, fordi at vikingerne ikke dokumenterede, altså hvad de selv lavede. Det kunne de måske ellers have gjort via runer eller malerier eller noget i den stil. Men det gjorde de ikke. Så det var ikke kun på grund af vikingernes rygte for at være barbariske mordere, at de var frygtet rundt omkring i Europa og resten af verden. Det var også på grund af, at de havde en helt exceptionel bådteknik for den tid, som gjorde, at de kunne rejse hurtigt og langt. Så vikingerne de havde to forskellige slags bådtyper. De havde et krigsskib og et handelsskib. Og krigsskibet det var langt og smalt, og det skar sig sådan nærmest gennem vandet. Det gjorde altså, at det var hurtigt og nemt at manøvrere, og det var meget effektivt, når man skulle lave overraskelsesangreb eller skulle hurtigt væk fra en plyndring. Så havde de også et handelsskib, som var kortere og bredere, men det gjorde så, at det selvfølgelig kunne have flere varer med. Og så begge bådtyper, de lå meget højt i vandet. Dog lå handelsskibet dybere, så det var mere stabilt, når der var varer med. Så vikingerne de drog forskellige steder hen, afhængig af hvilket land de var fra. Nordmændene de drog mod nord, og mod nord og nordvest, som for eksempel Grønland, og så fra Grønland videre til Nordamerika, helt mere bestemt Canada. Så danskerne de drog mod vest, og siden syd. De lande som danskerne, de danske vikinger drog til, det var Storbritannien og alle de øerne der. Og så var det Normandiet og Frankrig. Og svenskerne de drog østpå, og det gjorde de via Volgafloden, hvor de så endte med at komme op til Konstantinopel, som i dag hedder Istanbul. Man betegner vikingtidens første angreb, eller begyndelse til at være i år 793, så det var første gang vikingerne angreb, eller det var første gang det blev dokumenteret, de angreb. De angreb en lille ø, eller et kloster på en lille ø, ved navn Lindisfarne, og den ø lå på den østengelske kyst. Det var også det første angreb ude for Norden. Det kan sagtens være, at der har været angreb før i vikingetiden, men det er ikke blevet dokumenteret. Det er her, man ser som det første angreb. Efter angrebet på Lindisfarne var Europa i chok over, hvordan vikingerne havde angrebet og brutalt myrdet munkene i det kloster, og hvordan de havde stjålet kirkens rigdom. Efter angrebet på Lindisfarne, der var der en mand, der hed Alcuin, som var en gejstlig lærd lærer og digter fra Northumbria. Det var et kongedømme i England. Så i brevet, der giver Alcuin udtryk for sin forfærdelse over vikingeangrebet. Han skriver blandt andet: When the pagans desecrated the sanctuaries of God and poured out the blood of saints around the altar, laid waste the house of our hope, trampled on the bodies of saints in the temple of God, like dung in the streets. Men det mener han, at han giver udtryk for det, altså sin forfærdelse over vikingeangrebet, at de bare dræbte dem helt brutalt, og så bare smed deres lig i kanten, altså ud i gaden, og bare var helt ligeglade, og så skyndte de sig væk. Så i brevet der giver han også udtryk for, hvordan det kunne være, at Gud han kunne lade det ske, uden at hjælpe dem, som troede på ham. Og så skriver han for eksempel: Spare, O Lord, spare the people, and give not thin inheritance to the Gentiles.
Lest the pagans say, where is the God of the Christians? Og det mener han så, at hvordan det kunne være, at Gud bare kunne lade det ske, at hans mest trofaste tjenere, som skulle fortolke hans ord, hvordan han kunne lade det ske, at de bare blev brutalt myrdet. Han skriver også i brevet, at Gud han ikke hjalp dem, at det var meningen, fordi hvis Gud skulle have hjulpet dem, så havde han gjort det. I citat 3 skriver han, at God chastised every son who have received and trust perhaps chastise you more harshly because he loved you more. Og med det mener han så, at Gud han tester dem han bedst kan lide. Så angrebet, altså han ville teste dem, og de var stærke nok til at blive i deres tro. Da vikingerne angreb klosteret i Lindisfarne, begyndte samtidens Europa at for alvorende op for truslen mod Norden. Meget af det, vi ved omkring vikingerne, stammer fra tekster, som de kristne munke har skrevet. Vikingerne blev omtalt som de mest barbariske krigere, som myrdede og torturerede efter vilje. Men fordi teksterne er skrevet af en kristen munk, kan det være sikker på, at det ikke var sådan. Munkene, det var fordi det var munkene, der skrev om vikinger, så fik de dem tit til at se rigtig dårligt ud. Det var ikke kun fordi de forbrydelser de gjorde, men det var også fordi at munkene mente selvfølgelig havde en forkert tro, at de var hedenske. Det var helt forkert. For eksempel hvis en adelsmand eller en konge i datidens Frankrig myrdede en nabo-adelsmand eller noget, fordi at han ikke ville overgive sig, fordi han havde hans jord, eller noget i den stil, så blev det ikke set lige så brutalt, på grund af at han gjorde det i Guds ære, eller hvad man siger, han gjorde det for Gud, så derfor blev det ikke set som lige så barbarisk. Så lavet af Alexander og Oliver, først i